Jeg kom til Goiânia, fordi jeg havde spillet 10-12 år i den bedste liga i Danmark, og jeg trængte til noget forandring. Ja, da jeg så fik tilbud fra Goiânia om at komme til Slovenien, så valgte jeg det, fordi Goiânia var på det tidspunkt også en kendt klub. Selvfølgelig er jeg klar over, at det var selvfølgelig også noget at gøre med, at man havde en dansk træner her. Havde det været en slovensk træner, jamen, så havde jeg ikke fået tilbud. Den største forskel på dansk håndboldliga og den slovenske liga er, at i Danmark har du 6-8 hold, der kan vinde mesterskabet. Her har du havde 3-4, nu har du 2, måske 3, alt efter hvordan det vil gå ved Maribor. Og hernede, der spiller man meget mere, i Slovenien spiller du meget mere fysisk betonet håndbold. Eller det gjorde man i hvert fald, fordi det er mange år siden, jeg har set dansk klubhåndbold. Hvor i Danmark det er mere teknisk, taktisk betonet. Da jeg kom til Slovenien, der var det første halve år var rigtig, rigtig hårdt, fordi man skal bruge som rent et halvt år til ligesom at falde til. Det andet halve år var også var rent sportsmæssigt også rimelig hårdt, fordi vi fik en træner, som jeg ved ikke, om han ikke brød sig om mig eller hvad det var, men han ville i hvert fald ikke bruge mig så meget, og det havde formentlig noget at gøre med, at jeg var dansker. Men efter rent levemæssigt, jamen, så er jeg rigtig, rigtig glad for at være her og havde to rigtig, rigtig gode år her. Og det er selvfølgelig også derfor, jeg er tilbage, samtidig med, at jeg er blevet slovensk gift. Hvad jeg vidste om Slovenien, da jeg flyttede herned, jamen jeg vidste, at det var en del af eks-Jugoslavien, og ikke at det er Slovakia, som mange mennesker tror. Ja, da jeg så var en 11-12 år gammel, der kørte vi faktisk igennem, fordi vi var på ferie i Pula, eks-Jugoslavien. Og har også været, da jeg var barn, var vi også på Støjende Jammer. Da jeg flyttede til Slovenien, jamen der kendte jeg navnene på de slovenske håndboldspillere, nogle af dem, fordi der er nogle af dem er sådan rimelig kendte, og jeg kendte nogle af klubberne, Celje, Goiânia, og ellers så kendte jeg ikke noget til nogen specielt fra Slovenien. Ja, det gjorde det og gør, og det er sådan set, det, jeg kan ikke sige så meget andet end ja til det. Jeg flyttede her, jamen mine forældre var ikke så overraskede, fordi de vidste godt, at mit mål med håndbold var at flytte ud af Danmark på et eller andet tidspunkt. Så de var sådan rimelig supportive, hvor mine venner og kollegaer var sådan lidt mere overraskede. Nogle spurgte, om der stadig var krig her, hvilket også tydeligvis fortæller noget om, hvor lidt fokus der er på Slovenien i Danmark. Men der var ikke nogen, der sagde, om jeg er fuldstændig sindssyg. Første tanker, da jeg kom til Slovenien, jeg var i Slovenien første gang i januar, inden jeg skrev kontrakt hernede. Og jeg havde influenza og feber, og det var midt om natten, og jeg landede i lufthavnen i Ljubljana, og kommer ind og sidder i en bil med to mennesker, som jeg aldrig har mødt før, og ja, de kører mig meget, meget langt væk fra lufthavnen, og der var mine første tanker lidt, jamen Morten, nu er du meget alene. Og jeg var hele tiden på sms med min mor, som selvfølgelig var lidt nervøs for det, men jeg er en person, som altid hopper ind i udfordringer med begge ben, og det er som regel også det, der kommer det bedste ud af det. Hvilket sprog jeg taler? Jamen, jeg taler dansk, engelsk og tysk. Da jeg rejste fra Slovenien nu for 5 år siden, der kunne jeg forstå 80% af, hvad folk sagde. Men jeg kunne ikke snakke det endnu. Og så selvfølgelig med 4 år i Polen, hvor du ikke hører sproget hver dag, jamen så forsvinder det. Men nu her, efter jeg har været tilbage et år, jamen der prøver jeg på at lære det igen. Og jeg håber da på, at på et eller andet tidspunkt, så vil jeg også være i stand til at tale slovensk. De første ord, jeg lærte på slovensk, var ja, dårlige ord, bandeord.
Og sådan er det altid, når man kommer til et nyt land. Det første ord, som folk synes, det er sjovt, du skal lære, det er alle de dårlige ord. Det var det samme i Polen. Så når folk spørger, hvad for nogle ord, jeg kan på slovensk og lært først, så siger jeg altid kava, hvilket er kaffe, og kava smelikum, hvilket er kaffe med mælk. De fleste ord, jeg bruger på, eller favoritord, jeg har på slovensk, det vil jeg ikke sige, jeg har, men jeg taler engelsk med min kone, så alt er hovedsageligt på engelsk, men det, som jeg bruger mest, det er nok kava, kaffe, og kava smelikum. Coffee with milk, eller kaffe med mælk, eller pivo, øl. Hvad jeg bedst kan lide i Slovenien, jamen kulturen og mentaliteten af folk. Jeg har mødt mange rigtig, rigtig åbne mennesker. Jeg ved, mange slovenere siger, at slovenere er lukket folk. Det har jeg ikke oplevet. Det kan selvfølgelig også have noget at gøre med, at jeg kommer fra Skandinavien og ikke fra eks-Jugoslavien. Så det er nok det, jeg er mest positiv overfor. Og så kan jeg lide naturen. Jeg kommer fra et land, som er flot som pandekage. Og det gør selvfølgelig for mig at lige pludselig leve i et land, hvor du har bjerge. Det er en fantastisk oplevelse. Og vi går, min kone og jeg, vi tager i bjergene lige snart, vi har muligheden for det. I går, hvor vi vælger Kaplaniner. Jeg vil ikke sige, at der er noget, jeg ikke kan lide, men alt byråkratiet hernede eller i Slovenien tager meget, meget lang tid, og det kan være frustrerende, når man kommer fra Danmark, hvor du har 500 års historie, hvor i Slovenien har man 20 år. Og der kan det godt være lidt belastende nogle gange, at ting, som i Danmark, man har været vant til, har været nemmere at have med at gøre hernede, der tager det bare noget længere tid. Jeg er præsidenten for Slovenien af Boha Pahor. De slovenske navne kan være lidt svære for mig at udtale, men jeg håber på at lære det bedre på et eller andet. Jamen, der bor 2 millioner mennesker i Slovenien. Jeg ikke troede, det var 2,5, men der bor 2 millioner mennesker. Jamen, jeg kender slovenske madretter, strukli, som jeg rent faktisk spiste i går, og så en suppe, som er lavet på bønner, hvilket gør ens mave kan godt freak lidt ud. Og ellers så er det for mig, at det traditionelle slovenske køkken er mere sådan Østrig-Ungarn, hvor man spiser schnitzel. Jeg vil ikke sige, at jeg kender nogle slovenske bands. Jeg lytter til musikken, når de bliver spillet i radioen. Jeg kender navnene på nogle kroatiske bands og sangere. Men det, som er for mig, er, at det er utroligt positivt musik, selvom teksterne er ikke altid i en god atmosfære. De kan være lidt sørgelige, men det er stadigvæk en god atmosfære i musikken. Og det, som er sjovest for mig, det er, at når man er til noget fest med unge mennesker, jamen, så starter man gerne med international musik, og så omkring kl. 12, når folk har fået noget øl og noget snaps og noget forskelligt, jamen så ryger man over til at høre til folkemusik fra Slovenien. Den største forskel for mig er, at i Danmark, for at gå ud og drikke en kop kaffe med nogen, jamen der går lang tid, og når du gør det, jamen så er du også spændere. Hvilket betyder, at du bliver inviteret hjem, og du kommer også med til nogle fødselsdage og sådan nogle ting. Hvor i Slovenien, jamen, der kan du rent faktisk drikke en kop kaffe med alle. Men fordi du drikker en kop kaffe, så betyder ikke, at du er venner. I Danmark er der en lang vej fra til at komme til at drikke kaffe med folk, men så er du også venner. Hvor i Slovenien, der er det nemt at komme til at drikke kaffe med folk. Du kan gå ud og drikke kaffe med alle. Men det tager lang tid derfra og til at blive rigtige venner. Jeg vil ikke sige, at der er så mange ting, der er ens, fordi mentaliteten på folk er meget forskellig. Her i Slovenien, der er det den sydlige, sydeuropæiske, ja, hvad kan man sige, mentalitet og sådan nogle ting, hvilket vil sige, at i Danmark er vi sådan mere easy going, og i Slovenien, der er det, ja, varmt blod, hvilket gør, at nogle gange, så de hvad kan man sige, diskussioner og ting, som er
blandt folk, jamen hvis det var sagt og gjort til folk i Danmark, jamen så ville du aldrig nogensinde se dem igen. Hvor hernede, jamen der går der 2 timer, så man vender igen. Når det meste, når jeg får gæster, jamen det som vi ser, det er blæt på Støjnsk og Jammer, som er de 2 største ting, og det har hovedsageligt noget at gøre med, at når folk kommer, jamen så kommer de gerne bare for en weekend, eller en forlænget weekend. Mine forældre, som har været her meget nu, jamen der, de har set det meste af Slovenien, og hovedsageligt, men hovedsageligt fra Velenje og mod vest, ned mod vandet. Det er det, jeg ved ikke nu, hvorfor egentlig, at vi ikke har været i Maribor, men det har været den mest sete par. Den sjoveste ting i Slovenien, jeg ved ikke om man kan sige, at der er noget, der er mere sjovt end andre, men nu den sidste års tid, der har jeg levet et normalt liv her, så det er svært at sige noget, der er mest sjovt, og tiden før, det vil være så mange år siden, så det er svært at huske, men jeg tror, den sjoveste situation, det var første gang, jeg skulle bestille min kaffe. Fordi dengang, der var jeg ikke 100% i stand til at sige det på den rigtige måde, hvilket gjorde, at tjeneren han kiggede på mig og spurgte, undskyld, hvad vil du have? Og alle mine holdkammerater, der sad rundt om, begyndte at ringe. Ændringer i den tid, jeg har været væk i 4 år, det er svært at sige, fordi jeg rejste frem og tilbage hele tiden. Min kone boede stadigvæk i Ljubljana. Men jeg vil sige det sådan, det som jeg har set, det er, at den unge generation bevæger sig mere og mere mod den vestlige del at leve på. Og det er jo... Lige nu der er det selvfølgelig en svær situation i Slovenien på grund af finanskrisen og alle sådan nogle ting, og derfor er udviklingen måske også lidt langsommere, men samtidig skal man også huske på, at Slovenien er ikke Albanien, så da jeg kom her første gang, der var standarden allerede relativt høj. Om jeg savner Danmark, ikke mere. I begyndelsen, da jeg flyttede herned, var der selvfølgelig perioder, hvor det var svært. Men nu, hvor jeg har været ude i 8 år efterhånden, der er det ikke så svært længere. Selvfølgelig er der, når vi har været hjemme for en lang weekend eller en uge, som vi gør nogle gange, eller ikke hjemme i Danmark, jamen så er det selvfølgelig, når vi kommer tilbage, så kan det godt være lidt svært, og så skal jeg bruge noget tid på ligesom at finde ud af, nå okay. Men jeg har mit liv her, og det er sådan, som det er. Selvfølgelig var der var i november, min far var syg, meget syg, og det gjorde selvfølgelig, at man får nogle tanker om, jamen hvordan, hvad nu, jeg er enebarn og sådan nogle ting. Men det er sådan set det normale liv, så er det ikke noget, jeg savner. Jamen, hvor tit jeg er hjemme, jamen da jeg spillede, var det jo selvfølgelig ikke så meget. Der var det til sommer og jul. Nu, siden jeg stoppede sidste sommer, til nu tror jeg, jeg har været hjemme 3 gange. Men det er jo også noget at gøre med, at jeg har mit liv her nu. Og så har det noget at gøre med, at når det er sommer, jamen så vil mine forældre gerne herned, fordi det er godt vejr. Og så er der hver andet år til jul, når vi holder jul i Danmark. Jamen, jeg hænger mest ud med slovener, folk fra venner fra håndbold. Desværre er der ikke nogen af dem, der bor i Ljubljana. Og så venner fra mennesker fra min kones netværk. Jeg har det sådan, og jeg har også hørt det fra andre mennesker, som har boet ude, at man bliver nødt til at, hvis man bliver ved med at hænge sammen med udlændingen, jamen, så bliver du aldrig respekteret på samme måde. Så jeg har det sådan, at i respekt for Slovenien og for at lære mentaliteten, jamen, så bliver man nødt til at omgive sig med slovener. Jamen, jeg har mødt nogle danskere hernede. Jeg tror, der bor 10 danskere nu, som jeg har mødt igennem ambassaden. Og så er der så igennem Danfoss, er der nogle danskere, som er her 3 måneder, 1/2 år, og så flytter de et andet sted hen. Og det er ikke for mig fastlevende. Jamen, hvis man som slovener skulle tage til Danmark, jamen, så skulle man se København, som er for mig en meget, meget smuk by og et fantastisk sted. Men det, som jeg tror vil være den største oplevelse for slovener, vil være vores sommer, hvor vi har lange, rigtig lange sommerdage. Solen går ned ved midnat og står op kl. 4 om morgenen, hvilket for min kone var, eller Melanie, var rigtig, rigtig svært i begyndelsen, første gang vi var der. Som hun sagde, jamen, hvornår skal jeg sove? Det er jo lyst hele tiden. Og det samme den anden vej rundt, at om vinteren, når solen står op kl. 9 og går ned kl.
klokken to, så er alting altså sort, og det er noget, som jeg synes, at det kunne være sjovt at se. Den mest kendte dansker, jamen det er nok Hans Christian Andersen, som de fleste kender, og så selvfølgelig vores dronning, som er de to mest kendte, men jeg vil tro, Hans Christian Andersen er den mest kendte dansker. Ja. Jamen, i alle klubber, jeg har spillet, jeg har altid endt med at blive kaldt ved mit efternavn Sejer. Hvorfor det har været sådan, det ved jeg faktisk ikke. Men nu, hvor jeg er her som træner, jamen, så er det en lidt anden situation. Selvfølgelig er der Luka Dobosek og Marco Økstier, som jeg spillede sammen med. De kalder mig stadigvæk Sejer, men de er jo yngre spillere. Det er sådan en lidt mere formelt situation. Og det er sådan, som det er. Jamen, hvis man skulle sige, at jeg havde 1000 euro her, jamen, det svarer nogenlunde til, hvad en student har i Danmark. Og det, man skal huske på, det er, at levestandarden i Danmark er meget højere, hvilket gør, at priserne er også meget, meget højere. Men hvis man tager gennemsnitslønnen i Slovenien, gennemsnitslønnen i Danmark, og når alle leveomkostninger er betalt, så de penge, som man har til sidst, er stort set procentvis det samme. Og det er simpelthen, fordi at levestandarden er højere. Om jeg vil give mit danske pas væk? Nej, det vil jeg ikke. Og det er simpelthen fordi, du kan ikke i Danmark, kan man ikke have dobbelt statsborgerskab. Hvis jeg kunne få halvt dansk og halvt slovensk, om jeg så ville gøre det? Ja, formentlig. Fordi situationen er nu, at i og med, at jeg ikke har slovensk pas, så kan jeg ikke give min politiske stemme i Slovenien. Og jeg kan ikke, fordi jeg har boet så mange år ude af Danmark, kan jeg ikke give min politiske stemme i Danmark. Hvilket gør, at når der er valg til noget omkring EU eller sådan nogle ting, jamen, så kan jeg ikke stemme. Hvor man kan sige, at jeg er EU-borger, måske ordentligt købe mere end mange andre mennesker, men jeg kan ikke give min politiske side nogen steder, og det er en lille smule en mærkelig situation. Hvor jeg ser mig selv i fremtiden, jamen jeg ser mig selv bo i Slovenien med min familie, min kone, forhåbentlig noget familie på et eller andet tidspunkt, og gøre, hvad jeg godt kan lide at lave. Være fysisk træner og arbejde ud fra det. Selvfølgelig er det en lidt mærkelig situation, når man stopper med at spille håndbold og samtidig flytter til et land, som ikke er dit eget. Man skal skabe sig en ny identitet, man skal skabe alting fra bunden af. Men jeg ser mig selv som fremtidig levende i Slovenien. Nej, jeg har faktisk aldrig set noget andet live, eller live sport i Slovenien andet end håndbold, hvilket er faktisk, når jeg lige tænker over, en lidt mærkelig situation. Men nu der kommer i september, er der europæisk eller europamesterskaberne i basketball i Slovenien, og der har jeg en idé om, at jeg godt vil tage ind og se Slovenien spille, fordi de spiller i stort set sig i Ljubljana, som er 500 fra, hvor vi bor. Jamen, om jeg godt kan lide, hvad jeg har at sige om slovenske piger, jamen jeg har giftet mig med en af dem, så selvfølgelig er jeg glad for det, og glad for min kone. Men om jeg godt kan lide slovenske piger i Orlehoved, jamen hvad kan jeg sige? Altså jeg har giftet mig med en af dem, så selvfølgelig kan det. Jamen hvad jeg vil sige, for det første så vil jeg sige tro på, at tingene skal blive gode. Og så vil jeg citere min morfar, som altid har sagt, jamen husk at behandle folk, som du møder på din vej op i livet, på samme måde, som du selv vil, fordi så vil de være der til at hjælpe dig, når dit liv går nedad igen.